i højre siden. Og så ender hos, hos Ørskov, og så Lav Petersen med det høje ballonindlæg der. Vi er ret, så hvad så i anden omgang? Lige ved, om det er reddet på stregen derinde. Kæmpe mulighed. Helt tilfældigt, hvordan den lige pludselig dummer ned for fødderne af en OTK-spiller. Så. Ja, så er Jacobsen. Og kun lige sendt den der væk, men måske Colin Kuh kan lukrere lidt på det. En afslutning fra nummer 7, som går lige forbi Sif Rykjær med muligheden. Her hvor Cecilie Struk sender den frem, og hun er fuldstændig umarkeret, der er Laura Petersen ude på højre siden. Slår så et dejligt indlæg, og hvad så? Kommer ned ind til Odense! Tanner Kappel, anføreren, som kommer styrtende ind og får sat hovedet på den der 1-0 til Odense Q. Fantastisk indlæg af Laura Petersen. Super flot opspil. Meget simpelt. Effektivt. Det er også en af nøglerne for Odense Q, Maja, som du ser det. Altså hold tempo i kamp og gå efter det her 2-0-mål. Helt sikkert. Ja, der er muligheder til Camilla Ørskov. Der har man plads. Camilla Ørskov sætter det til 2-0! Camilla Ørskov, og så får de fordoblet føringen. Igen svigter koncentrationen altså nede i Colin Q-defensiven, og det udnytter de. Nådesløs Colin Q. 2-0 står der nu. Emma Favre her med indkastet, som vi slet ikke har set i den offensive del. Noget hun ellers føler sig meget hjemme i. Her er der mulighed. Afslutningen kommer der, men manglende præcision. Og sænke tempoet lidt i kampen her, hvor Ørskov ikke kan få den under kontrol, men Leimidi, ja, hun er her, der og alle vegne. Jeg synes i hvert fald, der har været nogle ui. Ja, nu skal vi lige følge muligheden her til Hornemann, der er lige igennem. Hornemann, hvad så? For en afslutning, der lander lige i favnen hos Sara Jacobsen. Ja, en dejlig aflevering frem mod Lykke Kildegård, så skal hun lige have Fløge med. Cecilie Fløge ind på skudhold, kommer der Cecilie Fløge, men får ikke skudt hul på Miret, som ellers stod lidt skævt i målet, men kom tilbage. Her ser vi den igen. Kildegård tilbage til Fløge, og med den selvtillid, hun render rundt med lige nu, ja, der skal hun selvfølgelig bare afslutte. Optimistisk, men altså ja, alt kan ske. Snyder, Sofie Ries og Eriksen, som alle sammen løber ind her. Lad os se, om det bliver farligt. Pernille Petersen kommer på den. Tænder Kappel. Et super slået hjørnespark. Ja. Godt brudt. Ja, herligt brudt af Lykke Kildegård og Julie Jensen. Skal tage Lykke Kildegård med alene igen. Lykke Kildegård tager lige Julie Jensen med, og det bliver 3-0 til Odense Q. Og så er kampen i hvert fald lukket og slukket. Valg lige at spille chancen en lille smule større Lykke Kildegård, og så kan Julie Jensen ellers sætte sidste fod på. Var det ikke Sandra? Åh, det er lige præcis rigtigt, Sandra Jacobsen. Godt, du retter mig der, Maja. Så hun fortsætter her, hvor det sidste fløjt lyder. Og det ender altså med en 3-0-sejr til Odense Q, der var det bedste mandskab